God aften og velkommen til Bartop Station. Allerførst, corona-reglerne. Når I ikke sidder på jeres plads, så er det på med masken. Og hold afstand og alt det der. Og så, når I er færdige på et eller andet med jeres øl eller vand, eller hvad I drikker, så skal I selv tage jeres glas med ud og stille det herude på skranken, er jeg blevet bedt om at sige. Og det er også på grund af corona-reglerne. Og ja, det er vel sådan set det, der var at sige til det. Så derfor vil jeg bare med en meget stor glæde byde jer alle sammen rigtig hjertelig velkommen til den første gudløse torsdag i næsten et år her på Bartop Station. Hvad siger I så? Næsten et år. Apropos omskæring. Vi bliver ved. Men der er jo heldigvis sket noget. Altså, der er nogen, der har simpelthen lagt det frem i Folketinget, og det bliver til en større debat. Og ja, der er desværre noget, der tyder på, at det ikke bliver den her omgang, at vi kommer igennem med et forbud, men at vi er da tættere på end nogensinde. Det er jo kun et par mandater, der skal til for at tippe balancen over til en fordel for en, ikke et forbud, men en aldersgrænse på 18 år. Så det må vi jo bare håbe på, at den folkestemning, den kan blive ved med at være der til næste gang. Nu er det ikke kommet op endnu. Det kan være, den år ændrer sig. Det skal op her til efteråret. Mette Frederiksens begrundelse for ikke at støtte sådan et forslag, er jo, ja, det var det, der fik mig i blækhuset til sidst. Altså, det er jo et hyklerisk argument om, at vi skal tænke på jøderne. Altså, det skal vi selvfølgelig. Det er jo ikke, fordi vi ikke skal tænke på jøderne. Vi skal tænke på alle mennesker. Men at man nærmest er sådan en holocaust-tilhænger, fordi at man går ind for det her, det synes jeg altså er skrabkost. Det vil jeg gerne sige. Og det er jo heller ikke det, der er grunden. Det er jo ikke, fordi at vi tror, at jøderne vil forlade landet. Det er der sikkert nogen, der vil, men bestemt ikke dem alle sammen. Og det er jo heller ikke det, der er grunden, men de kan ikke sige, hvad grunden er. Det er jo, at man frygter en reaktion fra USA, skader vores forhold til USA, simpelthen på den her regning her, og at man frygter terrorangreb. Det er simpelthen de sikkerhedsmæssige årsager, der ligger til grund for, at de ledende politikere i de store regeringsbærende partier, eller normalt regeringsbærende partier, altså S og V, at de ikke vil støtte det her forslag. Det er alligevel et offer at lægge på det alder der at sige, jamen så må drengene bare blive omskåret alligevel. Altså i 2020. Og jeg vil ikke snakke længere om det her, men jeg vil sige, at her i det forgangne år, det er så helt tilbage faktisk, altså coronaen har ødelagt meget, vi har jo ikke været på folkemødet, og ja, jeg har ikke fået solgt de der sjæle, jeg plejer at sælge ude på Copenhagen der, for et shot, hvor jeg melder folk ud af folkekirken, og så får de et shot Jægermeister og sådan noget. Det er alt sammen meget ærgerligt. Men sidste år i november måned var jeg derude nogle gange med vores nyindkøbte pavillon. Flot ateist pavillon, som medlemmerne har været med til at hjælpe mig med at få slæbt ud og stillet op. Og også har stået derude. Elo, som sidder hernede, han har været der rigtig mange dage. Gamle sælger, der bare passede folk op og fik dem til at melde sig ind eller donere, eller hvad han nu han fik dem til. Det var rigtig fint. Men altså, i sådan nogle situationer, så bliver jeg tit spurgt, jamen, ateistisk selskab, er det overhovedet nødvendigt? Altså, er der stadig nogen, der tror på det der her i altså, nutidens Danmark? Og et godt argument er jo, at vi faktisk på allerhøjeste politiske niveau og i hele debat Danmark, hvis man kan kalde det, i hele offentligheden, rent faktisk diskutere, om man skal skære i raske drengebørn, bare af hensyn til et gammelt religiøst ritual. Vi har lagt mange andre religiøse ritualer på hylden. Skamfering af kenderne, det får somalierne, eller hvem det nu var, det får de ikke lov til længere. Det gør vi ikke ved vores børn. Pigerne må ikke blive omskåret. Men det her, det er altså faktisk noget, vi stadigvæk diskuterer. Altså, det er jo vanvittigt. Så det er da i hvert fald en god grund til at have en bevægelse som ateistisk selskab,
som jo prøver på sådan politisk at sætte nogle emner på dagsordenen, der handler om, at religion måske fylder lidt for meget i samfundet. Det er jo ikke, fordi vi vil udrydde religion. Det, altså, det var også hemmelige drøm, det må vi ikke sige til nogen. Men altså, adskillelse af stat og kirke og alle de der ting, men der er jo mange andre ting på den vej, som vi gerne vil have ændret. Og det, er det stadigvæk nødvendigt? Ja, i et samfund. Altså, et af de frieste lande i verden, et af de mest progressive og sekulære lande i verden, der er det stadigvæk en heftig debat, hvorvidt man skal skære raske børn. Det synes jeg er et godt argument for at have sådan noget som ateistisk selskab. Ja. Så der. Okay, så vil jeg bare lige nævne en anden ting. Nu skal jeg lige have papiret frem, jeg læser ikke det hele, men Morten Messerschmidt, den dejlige dreng, han, ja, man kan jo ikke kalde ham en dreng, men han har været 100 år siden, han blev født, jo. Han har været frem og hvad hedder det, kritiserer folkekirken, især biskopperne, ikke? Fordi at de læfler for islam, og de lukker islam og imamer ind i kirken. Og han taler om, at hvis ikke at vi kan få ændret på det her, så må vi jo grundlæggende se på, hvordan vi har organiseret folkekirken. Ja tak, siger vi i det selskab. Det vil vi også gerne se på. Han taler om, at det er jo en skammelig blanding af religion og politik. Yes, sir. Fuldstændig enig. Du mener bare så ikke religion og politik, du mener islam og politik. Eller, nej, det gør du faktisk ikke, for det er biskopperne, der blander islam ind i politik via kirken, som hænger sammen. Altså, skal vi ikke bare skille skidtet af? Altså, det synes jeg ville være den bedste idé. Og så kommer jeg til at læse. Og nu kommer jeg ud af de her ting med, at der ikke er lys nok på scenen. Men jeg så faktisk tilfældigvis i dag et citat fra Søren Kierkegaard, som i hans sidste år, han blev ikke så gammel, han blev kun 30, men i 1855, der smed han jo nogle vejsidebomber imod folkekirken i det blad, eller den avis, der hed Fædrelandet. Og dengang jeg var i Jehovas vidner og selv var fundamentalist, der synes jeg, at Søren Kierkegaard, han var rigtig fed lige til det sidste der. Fordi han gik jo fra det der æstetiske niveau, hvor man bare hygger sig, og så blev han etiker, ikke? Og så blev han rigtig religiøs. Ikke? Det var mega cool, ikke? Altså det her var cool skør, ikke? Men han skrev altså dengang noget, som egentlig måske kunne passe meget godt i dag. Og det er den 25. marts. Han skriver, vi har, hvad man kunne kalde et fuldstændigt inventarium af kirker, klokker, orgler, bækner, bøsser, tavler, altså bidragsbøsser, ikke? Tavler, livvogne osv. Men når kristendommen ikke er til, er det der inventariums tilstedeværelse så langt fra kristeligt, så langt fra at være til gavn, at den meget mere er farlig, fordi den så uendelig let foranlediger et fejlsyn og den fejlslutning, at når man har et sådan fuldstændigt kristentligt inventarium, så har man da naturligvis også kristendommen. En statistiker for eksempel ville, når han havde forvisset sig om dette kristelige inventariums tilstedeværelse, mene sig fuldkommen berettiget til i statistikken at indføre den kristelige religion af den herskende i landet. Altså, det han siger, det er, I er jo ikke kristne. Lad dog være med at bruge det, som om I var kristne. Det er jo bare stafage. Og hans kritik var jo en anden. Han mente jo ikke, at de var religiøse nok. Men det er jo det, som vi siger i dag. Det er jo ikke kristendom længere. Det er jo ikke, og Morten Messerschmidt, han siger, det her, det er en religionskrig imellem islam og kristendom, hvor vi siger, nej, det er det ikke, fordi du er ikke kristen. Så ikke det her med, de lavede på P3, hvor der var en ungdomsreporter ud til deres sommergruppemøde og spørger Morten Messerschmidt, kan du de 10 bud? Nå, det kunne han ikke, og kunne han de 4 evangelier, hvem skrev dem? Ja, det var lidt, ikke? Og Pia Kjærsgaard kunne heller ikke. Og de har heller aldrig snakket om, at de var kristne. Dansk Folkeparti har aldrig snakket om, at de var kristne, før inden for de sidste 10 år er det blevet mere og mere sådan
indfarvet i deres retorik. På trods af præsterne krav og så videre, ikke? Men de bruger det som et politisk instrument. Og der siger vi i hvert fald, os der er sekulære, i ateistisk selskab i hvert fald, vi siger, kampen er ikke imellem islam og kristendom. Kampen er der, hvor hvis religion er et problem, så er løsningen jo ikke mere religion, så står kampen igennem imellem ældgammel dogmatisme og moderne, rationel humanisme. Og det synes vi godt også, vi vil minde Morten Messerschmidt om, så må ikke han er gæst hernede en dag. Det kunne jeg godt håbe på. Ja, så der. Ja, det skal ikke klappe, det er også lige meget. Bare rolig, jeg er ikke forfængelig, men det ser godt ud på YouTube, når der sidder 10 mennesker og klapper. Nå, men nok om mig, havde jeg sagt, jeg har slet ikke snakket om mig. Er der nogen, der har nogle spørgsmål til ateistisk selskab, sådan lige her på faldrebet, inden vi byder velkommen til, til aftenens store stjerne? Der er et spørgsmål her. Nå, den her. Nå ja, undskyld. Jamen, det er mig. Der er en ting, I gerne må huske på. Altså, det kan godt være, at I ikke er medlemmer. Det kan være, at I er medlemmer af sidste selskab. Men vi er jo faktisk en almennyttig forening, fordi at vi får mindst 100 forskellige donationer om året. Og det betyder, at vi ikke behøver at betale skat af de bidrag, vi får. Plus at dem, der betaler bidraget, kan trække deres bidrag fra i skat. Det er det, der er hele fidusen ved at være en almennyttig forening. Og det er en rigtig god ting for ateistisk selskab. Vi ejede jo, vi har ikke fået penge endnu, men vi har jo fået en stor arv her på et års tid siden. Og den skal vi så ikke betale skat af, ellers havde det været noget med 80% eller noget stil. Så man kan gå ind på et telefonnummer, som jeg ikke kan huske lige nu. Kan du sige det højt, Anna? 78 472. Ja, det er på MobilePay. MobilePay 78 472. Så kan man gå ind og donere 200 kroner. Det er det, der er kravet. Vi skal have 100 donationer af 200 kroner. Og så skal man lige skrive sit CPR-nummer i beskeden. Og så er fidusen her i aften, at hvis man nu sidder der og tænker, det vil jeg egentlig gerne støtte, men ride fattes penge, jeg er fattig, jeg er studerende, jeg er skatteresident, eller hvad det nu kan være, så kan man gå op til Elo, som sidder her bagved, og så kan man simpelthen betale og skrive sit CPR-nummer ind, og så kan man få pengene tilbage af ham sådan i kuglekasse. Så han hjælper lidt med på vejen der. Så det skal I lige huske, og han sidder dernede med skiltet, så det er I også velkommen til. Og det er vi meget glade for, at Elo gør. Giv ham en stor hånd. I kan komme ned i pausen. Ja. I kan huske at holde en pause, fordi I ved godt, de tjener jo kun det på os, som vi ligger i baren. Så der kommer en pause, og så kan I komme herop. Der kommer simpelthen en pause for det. Okay. Jamen, så tror jeg, at vi gør det, vi gør nu, og så kommer der en pause, og så kan folk stille nogle spørgsmål bagefter. Okay? Godt. Så vil jeg gerne sige nogle ord, som jeg har glædet mig så meget til at sige. Fordi aftens gæst er en, jeg har godt kunne tænke mig at møde i mange år. Og ja, det er en magiker, en manipulator, en mand, der kan utrolige ting, og jeg er utrolig nysgerrig for at snakke med ham. Giv en stor hånd til Jan Hellesøe. Kan du helt stå og søge? Jamen, hvor lang tid tager det her? Så tager en vurdering der. Du kan jo sætte dig, når du bliver træt. Ja. Jeg ved ikke, hvor gammel dine ben er jo. Altså. 38 år. Så går det der? Nå, yes. Nu snukker jeg lige det her ned i lommen. Hej, godt. Ja. Du er godt. Især fordi du kommer. Nej, hvor er du sød. Tak skal du have. Så har jeg skal lige sige, altså Elo, vores næster hernede, han har sagt, ikke? Vores mentor, vores et godt medlem. Ja. Han plejer at spille bridge om torsdagen. Ja. Og det er heldigt. Så, hvorfor?
Det er ikke om det kunne udløse torsdag, vel? Nå, ja. Men det kunne han i dag. Nej, og det er jo simpelthen på grund af dig. Ja. Nej, nu stopper det. Alt den smir. Men tak skal I have. Nå, men vi skal jo tale lidt, Simon. Ja. Og du spurgte mig på et tidspunkt, om jeg havde lyst til at komme og tage en snak omkring det her, for jeg også har udtalt mig sådan lidt omkring det her med Gud og så videre. Mm. Det har jeg også udtalt mig om. Og vi tager dig ikke til indtægt for noget. Det er ikke et ekokammer, hvis du er kommet til en anden. Så er det også okay. Du er fint nok alligevel. Nej. Vi kan godt komme ind på det. Det er alt er godt. Og så spurgte du selvfølgelig også omkring hypnose og alt det her. Du ikke troede på det og alt muligt andet. Ja. Og det var sådan set det, du spurgte om jeg havde lyst til at komme. Ja. Og det vil jeg gerne. Det er godt. Så derfor er jeg her nu. Altså, bare lige så ikke tror, at jeg kommer til at lave et eller andet stort show eller noget af den stil. Det er en snak omkring hypnose og alt det, hvad jeg laver i lige præcis. Hverdag. Ja. Og jeg er lidt nysgerrig, fordi at, jeg læste, at du er uddannet smed. Ja, næsten. Ja. Næsten, okay. Men du lever altså i dag af hypnotisere folk, tryllekunst... Hvad kalder du egentlig selv? Manipulator? Ja, magiker? Der var i pressen er der nogen, der har kaldt mig psykologisk manipulator. Psykologisk? Jeg plejer gerne at sige, at jeg er illusionist, jeg er hypnotisør, jeg er psykologisk manipulator, men mest af den skide flink fyr. Og det er mere, hvis det nu er, at jeg har en af jer rendende rundt i hypnose lidt senere, en af jer render rundt, forlidet rundt her, og jeg har kørt min vej, så er det, I skal huske på, at skide flink fyr rent faktisk var. Men udover det, så... Inden du er stukket af så ved for jeg, fuld fart i din bil. Okay. Jeg sidder mig smidt ned. Jeg har det underligt med at bare stå op. Okay. Jeg har gæster, som gerne vil sidde ned, og jeg har gæster, som gerne vil stå op, og jeg gør bare det, vores gæster gerne vil have. Sid ned, Simon. Jamen, tak. Tak for det. Nå. Det var pænt af dig. Hvad er noget af det, du gerne vil spørge mig om? Jeg vil gerne spørge dig om, hvad du egentlig har gang i. Altså, jeg ved godt, du tjener på det, ikke? Men altså, hvad er hypnose? Kan du lige sådan, hvad er det? Ja, bare ved håndsoprækning, hvor mange af jer herinde er sådan skeptiske over for hypnose? Bare ræk hånden op, hvis I er det. Og jeg vil sige, der er vi ude på 90%. Godt. Nu skal jeg forklare jer, hvad hypnose er. Så godt som jeg kan. Hypnose er et fænomen, har man fundet ud af indtil videre. Hypnose er et fænomen inde i hovedet. Og lidt ligesom placebo er et fænomen inde i hovedet. Der er hypnose også et fænomen. Man ved ikke helt, hvorfor at det er der. Ligesom placebo ved man heller ikke helt, hvorfor at det fungerer. Man ved bare, at det er der. Og det samme gør man også med hypnose. Man siger, at det er omkring 20% af befolkningen i verden, der er højt hypnotiserbare. Så det vil altså sige, at der er en hel del af jer herinde, der rent statistisk set er højt hypnotiserbare. Man ved ikke, altså man kan ikke bare sige, jeg tror ikke på det der hypnose, og så virker det ikke. Det kan man ikke sige, fordi at det er et fænomen, ligesom hvis I tager nogle kalkpiller, og lægen siger til jer, det virker det her, så kan I heller ikke beslutte jer for, det skal ikke virke. Fordi enten virker det, hvis I er disponible over for det, eller så virker det ikke. Og det samme er det med hypnose. Man ved ikke helt, hvad det er, der sker. Jeg har min egen teori, og det er der også andre, der har. Stanford University er nogle af dem, der forsker allermest i hypnose i verden. Vi har jo fremragende forskere herhjemme i Danmark, der også har gjort nogle ret vanvittige, flotte resultater inden for hypnose oppe i Aalborg. Og vi har også nogle i Odense. Det er ret fantastisk, og især med folk med hjerneskader. Men inden vi kommer helt ind i det, hvordan fanden, undskyld mit sprog, men hvordan, smed? Ja. Altså en, der laver nogle andre ting. Altså, jeg går ud fra, at det er din hobby som tryllekunst. Altså, hvordan kom du ind i det her og er blevet så dygtig til det, åbenbart, så du kan leve af det? Jamen, jeg startede som 14-årig med at finde ud af, at jeg kunne få en mønt til at forsvinde. Og som genert, når man er genert, så gælder det om at få fokus et andet sted hen. End på ja, man kan få rigtig mange mønter til at forsvinde meget hurtigt. Jamen, det er jo det. Det her, det var lidt mere, vil jeg sige, direkte. Men det var, du var ret. Det var faktisk meget smart. Jeg bad om en 20'er, og så kunne jeg få den her mønt til at forsvinde. Og så fandt jeg ud af, at så kiggede folk på det, og ikke på mig, og de spurgte ind til det, og ikke til mig. Og det var fantastisk, når det er, at man er sådan lidt menneskesky og lidt genert. Så det fungerede for mig.
der var jeg 14. Og jeg fandt ud af, at jeg også godt kunne lide at kreere ting, så derfor så kom smedevejen ligesom ind. Men ret hurtigt så optrådte jeg også vildt meget med alt det her. Så derfor så røg uddannelsen ud til, til venstre og højre, og så fortsatte jeg så med at optræde. Og efter et stykke tid, så fandt jeg ud af, at det her hypnose, det var ret interessant. Jeg kunne se, at der var nogle overlap med det trylleri, jeg sådan set lavede med at få en mønt til at forsvinde. Og der var også noget, der gik igen ved hypnosen, altså fokus. At få folk til at fokusere på et sted, og i virkeligheden så handlede det om noget andet. Så det vil sige, at jeg er også uddannet terapeut, og jeg har hjulpet mennesker med deres problemer, adfærdsproblemer, traumer, fobier osv. Så al den viden, som jeg lærte, da jeg var 14, 15, 16 og op til starten af 20'erne, hvor jeg begyndte at gå over til hypnose og NLP og alt det. Hvad er NLP? NLP er i slutningen af 70'erne, var der et par gutter, der fandt på at bruge sproget fra hypnose på en lidt anderledes måde, en lidt mere åben måde. Så det står for Neuro-Linguistic Programming. Okay. Så det er altså, hvordan man kan, groft sagt, styre folk med ord. Ja, så der findes simpelthen et hypnosesprog? Findes der en ordbog? Nej, for det er ikke et sprog. Det er en måde at sortere dine ord på. Okay. Så der er nogle ord, som man for eksempel ikke skal sige. Jeg har lige været på en tur. Jeg nåede faktisk lige at fortælle lidt om det her. Ja, ja, ja. Jeg har lige været på en tur sidste år, hvor jeg hypnotiserede et menneske til ikke at kunne føle smerte i sin ene hånd, og så begyndte jeg så at stikke nåle igennem hånden osv. Det resulterede i, at der var rigtig mange, der besvimede under showet. Ikke de første mange shows, der var der ingen, der besvimede. Så var der én, der besvimede. Og jeg har optaget alle mine shows, for ligesom lige at gå dem igennem bagefter. Og så begyndte jeg at lægge mærke til nogle ting til allersidst på turen. For der var virkelig mange der. Der var også et par ambulancer, der var ude, og der var folk, der kastede op og var ham. Det var ret hyggelig aften. Ja, lige præcis. Og så fandt jeg ud af, at jeg sagde nogle bestemte ord. Jeg sagde blandt andet, det kan godt være, at der er nogen af jer, der om et øjeblik måske får det dårligt. Det kan også godt være, at der er nogen af jer, der måske får det sådan, at de skal besvime osv. Så vil jeg godt bede om bare at tage hovedet ned mellem benene og så tage det helt stille og roligt, og så kigge væk. Jeg gør det nu, ja, fordi alene så sker det. Åh, sov mig. Men jeg fandt ud af, at det var hele den lille bitte sætning, jeg sagde med, det kan godt være, at der er nogen af jer, der får det skidt om et øjeblik. Det var længe nok til, at de mennesker, som var disponible over for det her hypnose, altså hvor man kan tilsyneladende ændre folks virkelighed, jamen det var nok til, at det ligesom gik ind på lysthavlen, og så begyndte de at føle, at de besvimede. Så nogle gange, altså kom op til en af de her, jeg løb altid op, så havde vi noget cola og noget sukker liggende over i siden, og så kunne jeg løbe op til dem. Men mange gange så var de faktisk ikke rigtig, altså hvad hedder det, undskyld, mange gange så var de ikke rigtig besvimet. Jeg kunne bare tage dem her og lige trykke dem her og så bare sige, og så kiggede de bare op igen sådan helt frisk. Så det vil sige, at de var hypnotiseret, altså de havde hypnotiseret sig selv til at besvime. Og det samme siger man også lidt omkring, hvis jeg lige må afbryde din ikke startede kommentar. Når før, hvor jeg gør det ikke mere, vil jeg bare lige sige med tilfælde så videre, men før, hvor jeg fik folk til at holde op med at ryge, så plejer jeg gerne at forklare dem, at jeg hypnotiserer dig ikke til at holde op med at ryge, jeg afhypnotiserer dig. For du hypnotiserer dig selv til at synes, det er en fantastisk idé at tænde ild til nogle tørrede blade, som du så hiver rådringen ned i dine lunger, som du skal trække vejret med resten af dit liv. Altså det er, hvad vi hiver folk ud fra brændende huse for, at de skal få røg ned i lungerne, ikke? Så det vil sige, at den tanke synes du er fantastisk at gøre. Og du betaler også mange penge for det. Så du har på en måde hypnotiseret dig selv til at synes, det er en god idé. Og den afhypnotiserer jeg så. Så det var også en måde at forklare lidt omkring tankegangen, i hvert fald i hypnoterapi. Lige inden jeg kommer til den afbrydelse, jeg aldrig fik lov at afbryde med, så vil jeg bare lige spørge. Jeg synes, at du har gjort det med dig selv, ikke? Der var noget med nogle kager. Nej, det var ikke mig. Jeg gjorde det ikke med mig selv. Jamen, var det ikke noget? Jeg læste bare, at du havde vendet dig med at spise kager fra tankstationen. Ja, okay, var, det kan godt være, at kilden er... Ja, det var en uddannelse, jeg var på, hvor at, så har man sådan nogle sessions for at... Fordi ja, min næste spørgsmål var nemlig, da du blev ligesom landskendt i et eller andet tv-show på TV2, var det... DR3. DR3, okay. Og så var det ikke Bure, der var vært.
Kunne du ikke hypnotisere ham på en eller anden måde, så han aldrig kom på skærmen igen? Der vil jeg sige, der blev jeg ikke landskendt dengang. Det var det helt sikkert. Nå, det gjorde du ikke? Nej, det er langt fra. Okay. Men husk det, når du ved at bube det, altså, hvis du lige kan... Niels Christian? Ja, Niels Christian Smeier. Er det griner? Niels Christian. men det er som... Niels Christians badekar. Det lyder bare slet godt. Ja, det lyder rigtig godt. Okay, så du kan simpelthen... Nærmest, altså det var ikke din intention, man får folk til at besvime, og venter man med at ryge, og sådan ved at sige ting, eller sådan noget lignende, altså, og så siger man afhypnotiserer, men altså, hvad er det, der sker? Altså, er det noget overnaturligt? Nej. Det er noget, altså, det, men man ved ikke, hvad det er. Vil du sige, at placebo er overnaturligt? Nej. Nej. Men det ved man heller ikke, hvad det er. Nej. Okay. Så man ved ikke, hvad det er. Tak for jer. Jo, men altså, det er jo virkelig... Altså, jeg forstår jo godt, at en illusionist kan lave nogle fantastiske tryllenumre, ikke? Ja. Jeg så en, der... Han tryllede en 100-kroneseddel væk, og så sagde han til ham, han havde taget den fra... Prøv at tage en af citronerne derovre i det der frugtfad der, ikke? Og så prøv lige at skære den igennem, ikke? Og så lå den foldet sammen inde i citronen, ikke? Eller hvad det var. Og så tænkte jeg, okay, det der, det er sindssygt. Jeg fatter ikke en brille af det der, men... Det er selvfølgelig et trick på en eller anden måde, ikke? Ja. Men det der, det er også et trick. Men du ved, eller men ham her tryllekunstner ved jo godt, hvad han har gjort. Men du ved ikke, hvad du har gjort. Jamen, ja, det, altså dengang, eller... hvor 14 og tryllede en 20'er væk, der vidste jeg også godt, hvad jeg gjorde. Hvor den lille 20'er, den røg ind i et andet kammer og var væk og så videre til synlæderne. Men her med hypnose, man ved ikke helt præcis. Jeg kan komme med mine egne teorier lige nu, det kan jeg også godt fortælle jer, hvad jeg tror. Men det er jo ikke rigtigt, fordi jeg ved det ikke. Så jeg har en teori om, hvad det er. Men jeg ved ikke, om jeg synes, det er forkert at sidde og fortælle det til jer. Fordi at, det er en forretningshemmelighed. Det er overhovedet ikke en forretningshemmelighed. Jeg kan godt fortælle, hvad teorien er. Teorien er, at lige nu, der kan vi ikke se, vi kan ikke høre, vi kan ikke smage, vi kan ikke føle, vi kan ikke lugte. Men vores hjerne kan bare tage alle de her små elektroniske impulser og ligesom at danne det til en virkelighed, som vi synes er det her. Det, som vi synes lige nu er virkeligheden. Min tanke er, at man må kunne tage nogle af de her elektriske impulser, ligesom få dem til at løbe en anden vej, så den virkelighed, som man tilsyneladende oplever, er anderledes. Så det vil sige, når jeg siger til et menneske, at jeg er usynlig. Der er lavet forskning, hvor man har puttet en mand i en scanner, en hjerneskanner, så har man givet ham et hvidt stykke pap, og så har man sagt til ham uden for scanneren, mens han bliver scannet, så har man sagt til ham, nu er pappet blot. Og så har han skulle forestille sig, at det her, jeg kunne se, hvor det lyste op henne, han forestillede sig, at det var blot. Kom han ud igen, blev hypnotiseret, kom tilbage igen, og så siger man, nu er det blot. Så han, man kunne se, nu forestiller han sig ikke længere, at det var blot. Nu var det blot. Så det vil sige, min tanke er, at man ligesom kan ændre den virkelighedsopfattelse af, hvad der sker. Det samme i mine shows, hvor jeg fjernede smerten. Der findes en vanvittig klam og ulækker YouTube-video, som man ikke kan holde øjnene fra, fordi det er så sindssygt. Hvor der er en BBC-journalist, der er med inde til en operation af to fortænder. Nu sidder du allerede. Ja, tandlægeskræk herovre. Ja. 10 minutter herude bagefter. Så er det. Nej, det var nok så langt sagt. Ja. Men der er det bare ord, som bliver sagt ind i hovedet på det her menneske, som ligger der, mens forsenderne bliver opereret ud af den her kvinde. Det er ord, der gør, at hun ikke kan mærke det. Og det er jo besynderligt for pokker. Og det var også der, jeg besluttede mig for, at det vil jeg gerne have med i mit show i en mindre grad, så folk ikke gik ud uden fortænder. Men at det, kan man sige, kun var nåle det, der kom ind og rørte ved huden. Men jeg fjernede stadigvæk smerten. Ud af de, hvad gjorde det? Jeg gjorde vel 60 shows, cirka. Med et par prøveshows og sådan lidt af hvert. Og der var ingen, der kunne mærke, at det skete, at jeg stak de her nåle i hånden på. Og så vil jeg så sige, at jeg har også fået en mand til at skyde for at dræbe et andet menneske i en af mine programmer. Det var også mand. Ja, det tror jeg faktisk, jeg har set. Den ligger inde på DR.dk.
en gammel sag fra 51 her fra København, hvor en mand gik ind og røvede en bank, skød og dræbte to bankansatte, og man finder ham, politiet finder ham, tager ham med, og ret hurtigt kommer man, og husk på det her, det er i 51, ret hurtigt kommer man til konklusionen om, at han må være hypnotiseret til at gøre det her. Fuldstændig vanvittigt. To psykiater siger simpelthen, at han er blevet hypnotiseret. Og efterfølgende er Danmarks største og mest omfattende retssag. De bliver begge to, fordi man finder ham, der har hypnotiseret ham. Gud hjælp mig. Eller ikke, fordi det tror vi jo ikke på. Men en eller anden hjælper. Man finder ham, som har hypnotiseret ham. Han bliver dømt livsvarigt. Og ham, der gjorde det, altså skød, blev også dømt livsvarigt. Eneste sag i hele verden, hvor det sker. Det tænkte jeg, det ville jeg prøve at sige. Så er en candidate der ja. I Danmark bare. Og det lavede jeg et forsøg med. Mm. Så færre som overhovedet muligt, så han ikke vidste, at der var nogen kamera, der optog ham osv. Og det var skræmmende let. Det tog mig... Hvad tog det mig? Hvis jeg helt realistisk, 3 minutter. At få ham til at tage en pistol, som han var overbevist om. Det var en rigtig pistol. Men vi havde så puttet ikke blankeskud i, for der ville mundingsilden stadigvæk kunne skade. Men der var kommet det, der kalder det for stuntpatroner. Mm. Det giver stadigvæk smæld, men der kommer ingen mundingsild. Nej. Og gik han ind og skød mand 3 gange, fordi jeg havde overbevist ham om, at det var det bedste, han skulle gøre. Jeg skulle finde et godt menneske, vil jeg så meget sige. Jeg skulle finde et rigtig godt menneske. Oj, der er mange spørgsmål, der står i køen nu, altså. Ja. Men altså, du ved, folk der siger det, at der er mere mellem himmel og jord. Hvad siger du til det? Det kommer an på, hvad de mener. Ja, det er hvis de står ude ved lufthavnen eller noget i stil, så kan det godt være. Men jeg tror ikke, med al den viden omkring hele det her emne med at kunne lave, kan man sige, gåseøjne, overnaturlige ting og nogle ting, som jeg måske får til at se sådan ud, der vil jeg sige, der er absolut ingen, der har jeg ingen tanker omkring, at det kunne ske. Og heller ikke med klavoyance og så videre. Jeg har også lavet klavoyance-eksperimenter og været i lære ved nogle af de bedste i verden, der har udgivet sig for at være klavoyante i USA. Hvor jeg fulgte dem i et par år. Knight Rider, simpelthen. Yeah. Michael Knight. Sådan. Det er altså også en gammel reference, den der. Hva? Og han spiller god hørt. Ja, det har jeg da. jeg må sige nej, men jeg har det også sådan, og sådan har jeg det også med Gud, hvis vi lige så hurtigt skal vinde den. Ja, det må du gerne. Sammen med klarvoyance og Gud og så videre, vi kan aldrig vide os sikre. Vi ved det ikke. Gud ved vi heller ikke, om eksisterer. Nej, det er klart. Det, som min gode ven, hans far var eller han er stadigvæk atomfysiker, nu har han alle sammen, så han kan ikke huske, at han er atomfysiker, men det er han i princippet. Han sagde engang, vi kan ikke bevise, at køer ikke kan flyve, uanset om vi skubber dem alle sammen ud over en klippe, og de alle sammen falder ned og dør, så kan det godt være, at der stadigvæk var en af dem dernede, der kunne flyve. Det kunne bare være, at den ikke gad den dag. Jamen, det er jo fuldstændig rigtigt. Alzheimer kunne du hypnotisere, det væk? Jeg tvivler, ja. Vil jeg så sige. Mm-hmm. Det er ikke nogen mirakelkur. Der er mange, der tror, at det hypnose er en mirakelkur. Det ville være en herregod levevej i hvert fald. Hvis man kunne. Men altså, jeg har lige et enkelt sådan sidespørgsmål. Ja. Når du siger, at man kan bare med ord få folk til at lade være med at føle smerte, når de får trukket tænder ud, eller du har fået dem til at skyde folk. Findes der sådan en light-version af hypnose, som man kunne for eksempel ved at læse brev op i radioen? Altså, jeg tænker på propaganda. Altså, sådan en ekstrem propaganda. Ja, i princippet. Mm. Ja, hvis der er nogen af der har hørt et program på Danmarks Radio, der hedder Mads og Monopolet. Ja, det har desværre enormt mange lyttere. Ej, desværre. Det er fint. Dejligt for Mads. Du er bare sur over, at du ikke har været i panikken. Nej, det er fint, det har jeg ikke over for. Det har jeg ikke over for. Der var Jonas Hans Bang inden for et stykke tid siden, en af Anders gode kollegaer. Jonas han var inde, og jeg mødte ham en gang til en julefrokost. Jonas han kom hen til mig. Jeg vidste, at han var højt hypnotiserbar, for der jeg engang hypnotiserede ham på Bistro 65 i Aarhus inde på Jesborg. Det er ikke det, Jesborgade?
ind i Aarhus? Pas. Pas? Okay. Det sted, nej. Men Jesper-gade, det er, der ligger en i København, der hedder det. Ja, ja. Er det den hedder? Ja, Gårdsgade. Fantastisk. Bistro 65, det er han hypnotiseret af ham. Det var, så jeg vidste, han kunne hypnotiseres. Men det er den, okay, det er så ligegyldigt. Ej, det er det faktisk ikke helt. Så jeg tænkte, jeg havde en gammel idé, som jeg tænkte, den vil jeg lige prøve af på ham. Nu kommer han hen og spurgte, om jeg kan få ham til at holde op med at ryge. Så forklarede jeg ham lige lidt, faktisk lidt af det, hvad jeg sagde til jer for lidt siden. Og det er der, hvor det hypnotiske sprog kommer ind. Og derfor så sagde jeg noget af det, hvad jeg sagde til jer for lidt siden. Så siger jeg, Jonas, det kan jo sagtens lade sig gøre, hvis du gerne vil. For hvis du sådan lige tænker over det lige nu, så er rygning ret vanvittigt. Hvis rygning ikke eksisterede i dag, og der var nogen, der kom til dig. Hvis der ingen, der vidste, hvad rygning var. Og der var nogen, der kom hen til dig og sagde, Jonas, jeg har en sindssygt god idé. Lad os tage nogle tørrede blade, rulle dem sammen, tænde ild til den ene ende, så tager vi røgen. Suger ind i vores lunger, som vi skal trække vejret med resten af vores liv. Og så får vi folk til at betale virkelig mange penge for det. Og så lyder jeg ham svare. Så gjorde jeg sådan, ja, siger det, det er fuldstændig vanvittigt jo. Ja, siger det vildt. Siger, det ville jo svare til, at vi lancerede malingshottet i dag. Jamen, det er der ingen, der ville. Så jeg fik ham selv til at drage nogle konklusioner. Så siger jeg, at vi redder folk ud fra brændende huse i dag, for at de ikke skal få røg ned i deres lunger. Ej, jo, det er det, vi gør. Ja, så lød han være med det. Mere sagde jeg faktisk ikke. Og så gik der 3 måneder, så skrev han til mig. Jeg har ikke røget 3 måneder, og det eneste, jeg spurgte tilbage til, det er vores samtale. Har du gjort noget? Så siger jeg, så virker det. Det var meget godt. Det var en test på det tidspunkt. Men det er den måde at sige det på. Så det er en måde at forfine sin ordbog på. Hvis jeg må så lade skeptikeren komme ind her. Ikke? Endelig. Det, der er jo et sindssygt potentiale i det der hypnose der, ikke? Hvorfor er det, at efterretningstjenesten, og det gør det måske også noget, ikke? Men politikere. Altså politikerne. Politikere, altså vanvittigt. Og de kommercielle, altså med medicinindustrien og så videre. Ja. Altså hvorfor, altså der burde jo postes milliarder ind i det der hypnose der. Ja. Fordi man kan åbenbart tjene. Ja, men jeg vil så sige, nu lægger jeg mærke til det, når jeg så ser taler og så videre. Mange af de taler, der er i dag, de er sindssygt gode. De er velskrevet, og man har fjernet alle de ord, som får folk til at kigge i den forkerte retning. Altså en helt simpel måde at lige at forklare det på også, det er, lad være med at tænke på en lyserød elefant. Godt, det er sådan en simpel måde at sige det på, at hvis man nævner noget, jamen så kommer man automatisk til at tænke på det. Så politikere er vant til at tænke på, ikke at skulle sige det, som de ikke vil have frem. Der er de vant til at fremhæve, altså samme sag, men fremhæve det, som er det gode i den sag. Og lade være med at nævne det negative. Og det, så det er en måde at gøre det på. Ja, og det argument, jeg så lige kom med, det er skeptikargument. Det kan jeg godt høre nu, at det er det, jeg har brugt, når jeg var ude og debattere med kristne for eksempel, som tror på helbredelse. Der er for eksempel sådan en brugvognsforhandler, der hedder Hans Berntsen, der render rundt og helbreder folk. Og han, tidligere brugvognsforhandler, det var ikke for, det ser jo ikke ham på nogen måde. Der møder altid folk op med 2 ben, der ikke er lige lange, sjovt nok. Og så får jeg tror, så mange, der går rundt i rundkreds, ja, ikke? Og de kommer altid lidt. Og jeg tænker bare, jamen altså, enten kunne han lave business på det der, og så kunne han, hvorfor går han ikke bare på mandag morgen ind til ride på børnekraftafdelingen, og så lige ordner den sag. Og hvorfor er der aldrig kommet en, der har fået sprængt et ben af i Afghanistan, ikke? Og så kunne han lige få benet til at vokse ud? Det tror jeg aldrig, man har set. Man har altid kun set den der får gjort benet lige lange. Kan du følge mit argument? Altså, der er potentiale i det, han kan, men han gør det ikke alligevel, fordi jeg tænker, det der, det er bullshit. Men det siger ikke det, du laver, ja. Men altså, hvad foregår der, når han kan gøre ben lige lange? Det er ret simpelt. Vi vil kunne gøre det lige nu ved en af jer, der sidder nede her. Det er meget, meget simpelt, fordi hvis... Okay, nu forsvandt. Jeg kan gøre det sådan her, så kan jeg vise jer det. Det laver jeg for mine børn, når det er, at de skal have deres opmærksomhed. De bliver udsat for nogle sjove eksperimenter, kunne jeg forestille mig. Ja, det kan jeg lukke for.
I dag kan du godt lide broccoli. Hvor meget sunde børn du har, garanteret. Ja. Det er meget simpelt, det med benene. Nu prøver jeg at demonstrere dig for den her vej. Altså, man kan altså sige, nej, Bertil, hvis det er Bertil eller Gerda. Eller Sebastian, så siger jeg, nej, min ene arm, den er længere end den anden. Kan du ikke lige hive den anden? Nej, nu blev den anden længere end den her. Nej, og sådan her. Så det vil sige, jeg kan sådan set også bare tage dine fødder op lige nu. Og så kan man kan sådan set bare skifte dem en lille smule. Bum, så den ene længere end den anden. Det er den ene version, så er der en anden version, det er dem, der har skoene til det. Min vil for eksempel være fantastisk, for der kan man lige rykke min sko sådan lige 2 centimeter ud. Og det vil sige, at du kan rent faktisk få den til at blive sådan et stykke kortere. Så det er altså en velkendt teknik inden for trutteri. Så det er ikke sådan, så hver gang jeg ser Hans, jeg følger ham også på Facebook, det er fantastisk. Så er det ret vanvittigt at se, at han simpelthen at han gør det. Har de selv troet på, at deres ben var skæve, eller det er noget, han finder ud af, så, eller? Pas, jeg ved, jeg kender ikke forhistorien, og derfor skal man også altid passe på med at udtale sig om noget, hvordan det vil ledes. Så er der jo nogle andre. Der er for eksempel ham her, den skøre, som han har taget til USA nu og søgt asyl, fordi han følte sig religiøst forfulgt i Danmark, fordi man fandt ud af, at han snød med tipsmidler og sådan noget. Torben Søndergaard, han driver jo dæmoner ud af folk. Altså, han laver djævle-eksorcismer. Og som jeg tror ikke på, at der findes hverken djævle eller dæmoner. Så hvad kan du sige noget om? Lad os nu antage, at der ikke findes djævle eller dæmoner. Hvad foregår der der, når folk de begynder at snakke på oldtidssprog, som ingen har hørt før, og alle gnavne? Jeg vidste ikke, du ville spørge om det. Nej, okay. Men det passer mig rigtig, rigtig fint. Jeg har lavet et helt program omkring eksorcisme, hvor jeg var i USA og følge en amerikansk eksorcist, der hed Bob Larson. Vanvittig fyr på internettet. Altså, helt vildt på YouTube. Altså, det er... I skal prøve at slå det op. Bob Larson, fantastisk underholdning. Jeg kom kørende hjem en nat, dengang, hvor det gode 24-7 var, og så hører jeg en udsendelse med en dansk eksorcist, der hedder Lars Messerschmidt. Ham skal jeg også lige skrive ned, og så skal I lige prøve at google ham. Revet ud af en film. Fuldstændig vanvittig. Jeg hørte ham tale, han taler sådan meget, sådan her. Han er en gammel mand, ikke? Jo, det er. Ja, jeg tror. Og de ting, han sagde, det var sindssygt. Jeg kunne høre i den der udsendelse, som han havde lavet, eller han blev interviewet i på 24/7, at mange af de ting, han sagde, det lød som hypnose. Altså, det lød som nogle ting, som jeg ville tænke, og det var da hypnotisk. Altså, det var en form for hypnose, der skete. Så jeg tænkte, det er hypnose. Altså, det må være fænomenet hypnose, hvis vi lige kan kalde det, som det er. Og så spurgte jeg mit hold, skal vi ikke lave et helt program omkring eksorcisme? Og så får vi Lars Messerschmidt til at verificere, at min falske eksorcisme er god nok. Altså, det er rigtigt. Så vi lavede en aftale med Bob Larson først i USA. Jeg rejste til New York for at møde ham, og så fulgte jeg ham en hel dag i New York, hvor han skulle lave djævleuddrivelser på i sådan et eller andet hotelværelse på Marriott. Og det var fantastisk. Se, når jeg skal hypnotisere nogen... Jeg skal lige forstå, ja. Han udgav sig faktisk for at være eksorcist, eller hvad? Ja, ikke for sand, men på pokker. Det var meget passende faktisk. Ja, lige der var det. Men ja, altså, okay. Han render rundt med den hvide, katolske... Okay. Ja, ja. Yes, yes. Og alt det der, og så har selv han selvfølgelig sin egen kors, og sit eget vigevand, og så videre. Ja, det er klart. Ja. Og så fulgte jeg ham også... Når jeg skal hypnotisere nogen, så er der noget, hvor man ligesom... Ja, hvis det ikke var et show, og det bare var nu her en af jer, så vil jeg altid spørge, har I været hypnotiseret før? Fordi så ved jeg, okay, I har været i den der fornemmelse før, så er der noget, der hedder hypnotisk hijacking, altså det vil sige, jeg kan bare føre tilbage til, da I havde de her følelser og fornemmelser første gang, I blev hypnotiseret, og så kunne jeg sådan set bare trække det frem og forstørre det, bum, bum, bum. Hurtigt fortalt. Bob Larson, han gjorde noget om det samme. Hver gang der var et menneske, der satte sig ned, og de kom jo med deres vilde problemer, ikke? Så spurgte han, har I set, hvad jeg har lavet på YouTube? For så vidste han. Altså, der kom de med de der helt vanvittige
råb og skrig og folk, der bare kastede sig rundt og så videre. Så vidste han, at der var show for pengene for vores skyld, hvis det var, at de havde set ham på YouTube. Hvis ikke, så blev det en langt mindre fed forestilling. Og det kunne vi se, hver gang der var nogen, der havde set ham på YouTube, så var der bang for the buck. Og der var skrig, der var skrål. På det ene tidspunkt, så finder jeg mig selv, kender det der med. Nogle gange så er man lige pludselig i en situation, hvor man lige pludselig tænker, hvad fanden sker der her? Lige pludselig, så åbner jeg sådan ligesom øjnene, og så kan jeg se hele mit hold, der står rundt omkring og filmer osv. Jeg står og holder en kvinde, der skriger og råber samtidig med, at Bob Larsen står og maser sit sølvkors ind i hovedet på hende, og skriger, at den her dæmon skal ud. Og der kigger jeg over i kameraet, og det har vi, hvor jeg næsten ikke kan lade være med at grine, fordi man lige pludselig bare tænker, hold kæft, hvor er det langt ude. Og så havde han fundet sådan to søstre, som var mentalt syge, som han vidste, dem her. Han havde simpelthen fået, han havde ændret deres booking til den dag, hvor vi kom. Det nævnte de også sådan på sådan en side nu. Åh, nå, fedt, vi kunne komme i dag i stedet for. Og så, ja, lige præcis. Det var ret vanvittigt. Men det er jo interessant, fordi det vil sige, folk, der kommer til de her helbredelser hos en eller anden prædikant, hvor folk de smider krykkerne, eller pludselig kan de se, eller de falder bare om og bliver ramt af Helligånden. Det er simpelthen, de er simpelthen med på den her, med at det er noget, man leger næsten. Ja, det er i hvert fald sådan, som jeg har forstået det. Ja. Jeg kan ikke sidde og sige, at sådan er det, fordi det ved jeg ikke med sikkerhed, men det er i hvert fald min erfaring, min opfattelse med den, med alt det, hvad jeg har oplevet af det her. Og så er der jo bare det, at adrenalinet i, at der er så mange mennesker, lad os nu sige, de her store forsamlinger, hvor at der er mennesker, ja, der står og gør noget, og du må næsten også have prøvet det selv i et eller andet omfang ved Jehovas vidner. Nej, det er meget dødt, hvad det angår. Er det det? Ja, var der ikke... Nej, det er jo ret kedeligt ved Jehovas vidner. Det er faktisk noget af det værste ved det her. Jehovas vidner. Var der slet ingen... Nej, der er ikke noget sådan chubang på den måde, der er der altså ikke. Det synes jeg, hvis det virkelig skulle... Ja, okay, jeg kan godt se, at ringklokken... Ja, du kunne godt spifte lidt op, det vil jeg sige. Det kunne de godt. Så. Men i hvert fald, så er der et helt adrenalinkikker, som vi alle sammen ved, når det er, vi kommer til skade. Jamen, det gør sådan set ikke ondt lige til at starte med, fordi der er man sådan rimelig på, og der er adrenalin, der kører ud, og så begynder det at aftage. Og man kan sige, hvad er det ikke Vatikanet, der har en mirakelkomité? Jo, helt sikkert. Og så mange mirakler. En såkaldt videnskabelig mirakelkomité, det er sådan lidt en selvmodsigelse, kan man sige jo. Jeg vil faktisk have lavet et program, hvor min mission var at få optaget et mirakel i, altså af mirakelkomiteen. Jamen, Moder Teresa, hun blev jo helgengjort, fordi hun havde lavet to mirakler efter hendes død. Ja, man skal lave to mirakler efter sin død, så kan man blive helgengjort. Der sendte de den videnskabelige kommission ud, som så verificerede, at der var tale om mirakler, og det var Moder Teresa, der havde gjort det efter sin død. Ja. Jeg tillader mig at forholde mig skeptisk der, lige der. Apropos det der, der har jeg lavet også et du kan blive helgengjort faktisk. Jamen det lader sig til, at det første er, når jeg er død. Ja, der, jeg håber det var længe. Bare roligt. Ja, sådan. Men jeg lavede et program på et tidspunkt, hvor jeg fik en til at se, det kan siges på to forskellige måder, stigmata, ligesom balsamico eller balsamico. Stigmata, altså fik jeg hende til at se i sine egne hænder. Hun var fuldstændig sikker på, at det blødte ud af hendes hænder. Og igen var det ved hjælp af nogle hypnotiske induktioner, som jeg lavede på hende. Og det så hun. Hun mødte også Gud på et tidspunkt i en tunnel ude i Alvedslund. Hvor jeg fik hende til at gøre det, ikke? Vi har stillet lys op af hende. Ja. Jeg er vokset op i Alvedslund, og jeg har sgu aldrig rigtig mødt hende. Mødte du ham? Nej. Eller hende? Nej, jeg gik heller ikke på deres. Ja, det ved jeg ikke. Sådan det. Jeg synes det er mega interessant det der. Altså, så det er en form for masse, hvad skal man kalde det, psykose, suggestion, ja, masse suggestion der foregår der. Det er min klare. Og så er det måske en form for placebo de opnår, men ja. Dagen efter så har de akkurat lige så meget lungekraft som de havde dagen forvejen. Ja. Altså ja, desværre. Jeg har en kollega i England, som har lavet noget lignende, hvor han i sit show, live show, lavede sådan nogle mirakler, så at sige, ikke? Og han fortalte fuldt og fast, jamen der er ikke noget her. Jeg kan sgu ikke lave mirakler, men jeg får det til at sige sådan noget. Mm. Og han fortalte altså, at selvfølgelig var der mange, mange, mange tusind mennesker, der ser hans show. Men
Men der var alligevel også nogle stykker, som faktisk, ud af alle dem her, var smertefri bagefter. Altså, i stedet. Ja. Ja. Det var måske hypokonter. Det var en fantastisk pointe. Det kan jo være. Ja. Det er fandme sjovt. De bliver ellers aldrig mødt op til deres egne. Ah, okay. Nu er jeg ved uden noget onkelhumor. Det er lige meget. Men, det er meget godt. Men, så der var simpelthen ikke anden forklaring, end at... Altså, måske igen, havde det virket. Placebo. Placebo. Ja. Nej, hvor synes jeg, det er spændende, det her. Og jeg synes, der er rigtig mange spørgsmål. Nu ved jeg ikke, hvad... jeg ved slet ikke... Altså, jeg har faktisk kun et spørgsmål herinde, fordi så skal vi lige holde en lille pause. Bare en kort en, så folk kan tage deres ølglas med ud og få en ny øl, og så kan vi komme ind og stille nogle spørgsmål bagefter. Så laver vi noget hypnose. Så ser vi, der er højt hypnotiseret. Fordi jeg vil nemlig spørge dig, er jeg hypnotiseret lige nu, for jeg vil jo teoretisk set ikke være i stand til at vide det. Nej, det ved du sådan set ikke. Jeg ved heller ikke, om du er højt hypnotiserbar. Altså, jeg bliver nødt til at lave en test på jer alle sammen. Altså sådan en fælles test, hvor vi alle sammen lige laver en lille øvelse. Oh. Og så ser vi, om der er nogen af jer, der er højt hypnotiserbar her og lige nu. Det vil sige, det er ikke sådan endegyldigt. Jeg har nogle gange, så er der nogen, der har været inde og se min show flere gange. Og så er der nogen, der lige pludselig kommer op og siger, i dag lige pludselig, der virker det. Der var det så højt hypnotiserbar. Så jeg tror, at det er... Altså, der kan være gode og dårlige dage i forhold til at hypnotisere. Ja, alt efter hvor fokuseret man er. Altså, jeg vil gerne at forklare det som om, at det er lidt ligesom at dagdrømme. Man fokuserer, men er afslappet. Det kender vi altid godt, det der, hvor man bare sidder og kigger ud i luften, fokuseret, men man er afslappet. Men så lige til sidst, er det sådan, du vælger dine ofre ud? Offer? Du snakker med publikum, så kan du se, hvem der... Jeg laver den test, som vi laver lige om lidt, den laver jeg på alle sammen på en gang. Og så kan jeg se, hvem det er. Jamen, så lad os holde en meget hurtig tidspause. Husk at holde afstand og tage mundbind på, og tage stress ud, ikke?